pressen begynder at slå øjnene op for det her? Hvad er planen så? Hvordan? Når mainstream-pressen begynder at slå øjnene op for det her, hvad planen er, ja, det ved jeg ikke. Men altså, vi kan jo godt, nu så jeg i Jyllandsposten fra i dag, på forsiden af en af sektionerne, er der en flere sider lang artikel, som handler om de invalider, de unge mænd, der kom hjem fra Afghanistan og mangler arme og ben. Altså, Danmark er blevet sendt i krig i Afghanistan på den anden side af jordkloden for at fange Osama bin Laden. Og på et eller andet tidspunkt, så måtte de da vel have spekuleret på, om han virkelig var skyldig. Så der må ligge nogle beviser for, at Osama bin Laden var skyldig et eller andet sted i Udenrigsministeriet eller det udenrigspolitiske nævn. Og jeg synes, de danske politikere kan begynde med at offentliggøre dem. Det er planen, det er det næste krav fra vores side. De må da offentliggøre de beviser, som de har. For de må have nogle beviser, når de har sendt for mange par 30 danske mænd i døden.